De har voldtaget naturen. Der er voldtægt, og folk skriger over, og folk siger jo alt muligt pis. De har ydmyget børn. De har prioriteret af helvede til. Fisse slår far. De har taget bagdøren. Hvordan er en finger med numsen? Og de har hånet de sødeste svigermødre. Du skal op og aflevere en pearl necklace. Nu vil de gøre alting godt igen. Nu vasker de tavlen ren. De starter på en frisk. For at repræsentere deres stolte fædreland. Hyggespredende. Gode mod dyr. Og virkelig tolerante. De vil vise Danmark fra sin bedste side. Det lykkedes. Bare ikke. An accident.